anerkendte biologer afviser nu teorien om, at man på en sejlads i Middelhavet vil kunne opleve hvaler på nært hold. Påstanden er kommet frem i dette års reklamer for rejsebureauet Sepp Wonder Travel. I brochuren loves gæsterne såkaldte sublime oplevelser, blandt andet står der, kom tæt på de store oplevelser, klap en hval, når den svømmer forbi. Biolog Bo Håkonsson siger om reklamen. Det er jo fuldstændig afsindigt, og vel nok på bølgelængde med, at man skulle finde Loch Ness-uhyret. Desværre så er det jo ikke ualmindeligt, at nogle sådan rimelig amatøragtige løssejlere, de ser forskellige drivende affald og så videre i Middelhavet, og så forveksler det med hvaler. Bekymrer det dig, at der bliver spredt sådan nogle rygter? Ja, det gør det i allerhøjeste grad, fordi nogle løssejlere bruger det jo så til sådan at hæve sig selv og mener så, at de har set hvaler, men ofte så viser det sig så at være forskellige affald, der driver rundt, og en enkelt gang har man faktisk set en mine fra 2. verdenskrig drive rundt, og, hvilket så gjorde, at den pågældende løssejler troede, at det var Loch Ness-uhyret med horn på. Og det er jo så firmaet Sepp Wonder Travel, vi her taler om, ja, som vi har nogle uheldige erfaringer med. Ja, jamen det er gang på gang, så dukker det firma op. Hvad er dit råd til folk, der overvejer at tage ud og rejse med det rejsebureau? Jamen det vil kraftigt fraråde. I hvert fald skal man være sikker på, at man kommer ikke til at se hvaler, højst noget affald. Danmarks Radio efterlyser vidner, der kan berette om de grælde forhold, de har været udsat for i forbindelse med ferierejser hos københavnerfirmaet Sepp Wonder Travel. Gennem længere tid har der i pressen været skrevet om de elendige forhold og brudte løfter, som var en del af kundernes hverdag, da de sidste år rejste med det omdiskuterede rejsebureau. I forbindelse med et dokumentarprogram om firmaet og dets grundlægger, den langskæggede Sepp, vil DR gerne i kontakt med øjenvidner. I programmet vil anerkendte flygtningeeksperter deltage. De vil belyse, at sidste års rejsende i flere uger levede under forhold, som man end ikke har set på alverdens flygtningeskibe. Det har især vagt harme, at besætningen konstant levede i dieseldampe. Sundhedsministeren er nu blevet kaldt i samråd, hvor han skal redegøre for, om det virkelig er rigtigt, at Sepp Wonder Travel hiver penge ud af det sociale system til at finansiere den luksuslejlighed, som firmaets ejer bor i på Vesterbro i København. Det har SF stået alene, ret alene med i mange år, men nu er kommunerne også gået sammen for at presse regeringen til at sige, at der skal ske noget. Med de ord ser det ud til, at der for alvor er ved at komme skrevet i sagen om det omdiskuterede rejsebureau Sepp Wonder Travel. Flere højtstående politikere er ved at presse regeringen til at gribe ind. Nu skal der sættes en stopper for de uhyrlige forhold, som Sepp Wonder Travel tilbyder godtroende turister, når de drager ud og rejse. Firmaet har allerede været i politiets søgelys. En ransagningskendelse er på vej. Nu skal firmaet fremlægge bevis for, at der virkelig findes hvaler på de omdiskuterede ture, siger en ledende politimand. Vi erklærer den for så vidt ulovlig med vores afgørelse. Direkte sundhedsskadeligt, sådan betegner flere sygehus de forhold, som turister udsættes for, når de melder sig til sejlture i Middelhavet. Det er især firmaet Sepp Wonder Travel, der er kommet i myndighedernes søgelys. Turister, der har tilbragt deres ferie ombord på firmaets skib Orion, der ligger i Middelhavet, har ifølge sygeplejerske Birte Kryer tydelige sygdomstegn. Enkelte har reageret med kramper, og andre har haft febervildelse og med efterfølgende angst. Og angst også for vand, så det kan da være noget, der kan være mange år måske. Det er jo ikke til at vide. Og det er jo ikke første gang, I møder folk, der har symptomer, efter de har været ude at rejse med Sepp Wonder Travel. Nej, forrige år havde vi et par stykker, men ikke i samme grad som denne gang. Er det bekymrende? Ja, det kan det da godt være, hvis det fortsætter på samme måde. Så må man da sige, at der er et eller andet galt på det skib. Og med ham, der styrer skibet? Ja, det må man vel gå ud fra, i og med at han ikke forbedrer forholdene. Efter et større eftersøgningsarbejde lykkedes det i dag Danmarks Radio at få kontakt til stifteren og ejeren af Sepp Wonder Travel. Han befinder sig i øjeblikket i Genève. Manden bag det omdiskuterede firma forholder sig uforstående over for den kritik, der er kommet af forholdene på de rejser, han arrangerer til Middelhavet. Hvad mener du med, at folk bliver behandlet dårligt? Da vi præsenterer ham for, at forholdene ombord på skibet Orion ikke lever op til de ting, folk bliver lovet, og ingen af dem har set de lovede hvaler, svarer Sepp. Gør det ikke det?
På spørgsmålet om, hvorfor Sepp tror, folk vælger at rejse med hans rejsebureau, svarer han. Fordi jeg er sådan en smuk og dejlig fyr, som jeg er. Fordi jeg er sådan en smuk og dejlig fyr, som jeg er. Fordi jeg er sådan en smuk og dejlig fyr, som jeg er. Nye oplysninger tyder på, at den meget omtalte Amdi Petersen fra Tvind faktisk findes i Danmark. Radioavisen har i dag talt med en tidligere afhopper, der ønsker at være anonym. Han er tidligere lærer på Tvindskolen i Ulfborg og kan fortælle, at Amdi Petersen højst sandsynligt gemmer sig i en luksuslejlighed på Vesterbro i København. Herfra skulle han efter sigende styre firmaet Sepp Wonder Travel. Det siger rygterne i hvert fald. Altså, jeg har været i systemet Tvindsystemet gennem flere år, og der er vi altid gået for, at det skulle være Amdi Petersen, som var Sepp. Firmaet Sepp Wonder Travel har i mange år været i myndighedernes søgelys. Firmaet beskyldes for at lokke troskyldige turister til at betale en formue for at komme til at sejle i Middelhavet, hvor de efter sigende skal se hvaler. Men endnu har ingen af de rejsende set nogen af de store dyr. Og det er ikke første gang, at folk bliver lokket på falske forudsætninger, fortæller den tidligere tvindlærer. Kold og beregnet som han er, så inviterede han hele gruppen til Gardersøen, hvor vi så påstod han i hvert fald, at vi skulle ned og se nogle hvaler. Men der var i hvert fald ikke nogen. Altså, der var speedbåde og alt muligt andet, men der var i hvert fald ikke nogen levende dyr under vandet. Var I skuffet? Meget skuffet, det kan jeg roligt sige. På alles vegne. Rejsegarantifonden kører i øjeblikket en sag mod Sepp Wonder Travel, men sagen er flere gange blevet udsat, da ejeren i bedste Amdi Petersen-stil er gået under jorden.